Hej. Hej alle sammen. Velkommen til part 2 af den her video, hvor vi skal spille Roblox på den der oppe server. Så ja, lad os gå i gang. Og vi er her med den her dæmon. Så den kommer ind i det der lille bitte hul. Man skal bare... det var den, jeg sagde dig før. Du skal zoome helt ind, og så kigge direkte lige, og så op igennem. Du må ikke kigge på den. Du skal kigge den anden vej, når. Pis. Hvis jeg kunne spille for dig, så havde jeg gjort det. Jeg kan bare høre, du fejler den. Jeg kunne bare høre det der. Nu er der bøf. Nej. Jeg kan høre dig dø heroppe. Din mand han skriger så højt, at man kan høre ham dø heroppe. Og sådan, au, ved jeg. Det kan jeg også høre. Jeg ved godt, hvordan du kommer igennem det lille dæmon. Jeg kan ikke finde ud af det. Du skal kigge sådan. Nej, nu faldt jeg. Prøv lige at det. Du skal bare zoome helt ind, og så kigge, så du ikke kigger mod det. Du skal kigge sådan, du skal ikke kigge mod det. Du skal kigge sådan, du ikke ser det. Jeg klarede den på første forsøg. Hvad fuck mener du? Så du gør dig så tynd som muligt, du kan. Hvordan fuck kan man det? Hey, du zoomer jo helt ind, og så du ikke fylder særlig meget jo. Din krop fylder ikke så meget, når du står sådan. Jeg holder den op helt svar. Jeg prøver at gøre det, som du siger, men jeg dør i tiden. Okay, hvor mange tekst har du? Kig lige. Jeg har 263. Du har råd. Prøv at trykke på dem. Ja. Og så trade et eller andet. Har du gjort det? Det har jeg nu. Og så står der tekst. Nej, så skal du trykke på den der, og der står tekst, og så... Ja. Hvad? Hvorhen? Det er klart, at han er der. Ja. Du hører ham. Ja. Prøv lige at dele skærm hurtigt. Så kan jeg nemt hjælpe dig. Så er der bøf. Deler du skærm? Ja. Ja, okay. Og så tryk på det der trade. Og så skriv 200 og hvor meget du har. 50 var det, eller hvad? Hvor mange penge får du for det? Jeg får 13 Robux. Ja, det er okay. Sådan der, så tryk der. Og så står der skip et level. Skip one stage. Ikke? Kan du ikke bare nej. Nå, sådan der. Så skipper du den over. Prøv at hoppe ind og dø så. Hvis du overlevede der, havde du lige spildt noget. Sådan der. Kan du se det? Ja. Det var meget dejligt. Det brugte jeg også på en, jeg bare ikke kunne klare. Og hvad var det? Den samme. Nej, ikke den. Det var en, hvor man skulle hoppe igennem mikro. Og, nej, jeg er åbenbart spawnet op ved 400 et eller andet, og så bliver jeg bare tilputtet ned. Og så kom jeg åbenbart til en eller anden svær en, og den kunne jeg bare ikke gøre noget med. Den kunne jeg bare ikke vinde, jeg døde hele tiden, og så brugte jeg den. Alt det vold, jeg kunne på den. Så er der bøf. Så er der stegt bøf. Vil du have noget stegt bøf? Hva? Nej, tak. Du kan faktisk gøre det igen, hvis du gider.
Men nej, jeg bruger den kun, hvis det er noget, jeg bare ikke kan klare. Hvordan får du en ticket? Det får du får, jeg tror det er 10 hver dag. Og man skal have 15 for at få 1 Roblox. Det er faktisk... Hvad sagde du? For man skal have 15 tickets for at få 1 Robux. Når man fik en ticket hver dag. Nej, 10. Jeg hørte din dø, gjorde du ikke? Ved du ikke lige? Jo, jeg døde. Jeg kunne høre det. Jeg kunne høre det helt op på Nordpolen. Baby, don't hurt me. Det er vildt sådan noget, du er så langt fremme. Jeg er på vej til at klatre op af et eller andet. Det er godt nok svært, var. Nej, den har bollefarver, men manden har bollefarver. Det er værste. Nej, jeg klatrer op ved hans num, han lol. Og op ved hans num, så har han en Skal du egentlig snart på toilet? Hvorfor? Jeg spørger, hvorfor skal jeg egentlig snart? Wow, det ser fedt ud, når man kommer igennem den der. Så er der bare en helt ny parkourverden. Men skal du snart på toilet? Nej. Pis. Man kommer ved sådan en helt... Fuck, der er mange parkour ting. Prøv lige at kigge. Kig lige, okay? På Skype. Jeg har været lige ned. Kan du se noget over Skype? Nu bliver der lige skærm. Kan du se min skærm? Ja. her. Så zoomer jeg helt ind. Nu, kan du se, det her det er ikke så meget, ikke? Prøv at se her. Vi kommer til at lave ret mange scener, tror jeg. Jeg vil komme til at lave mange dele af den her bane. Og måske kommer vi også til at spille Twisted Mortar på et tidspunkt. Hvad? Måske kommer vi til at spille Twisted Mortar på et tidspunkt. Den er også ret god. Oh my god, den der lille bitte faktor! Den lille bitte faktor. Fuck, jeg døde af den lille bitte faktor. Faktor! Så er der faktor! Nej, jeg er ved at spørge, om du vil spille noget, der ikke er det her Roblox, men der er noget andet sjovt. Kan vi ikke sidde op til ham? Nå, men kom on. Bare en halv en. Nej. Kom nu, så optager vi meget længere i morgen på det her. Nej. Oh. Nej. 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 Jamen, det var bare spændende. Nej. Nej. Nå, så skal du ikke se, hvad der er sket. Okay, det er også lige meget. Jeg spiller det her Minecraft. Hold Minecraft versus Kokama. Jeg vil spille den bane. Hey, hvorfor gik du ud? Du sagde, det var lige meget. Jamen, hallo. Får du god nok support, når din hjemmeside har en dårlig dag? Det bør du. Hos One.com er vores support-team klar. Hallo, vi optager. Gør vi? Ja. Du spiller bare det der. Okay, så bliver det her en halv episode af den. Det bliver en lille bitte kort episode af den, fordi vi har kun optaget i 9 minutter. Så det bliver en meget lille episode. Så tager jeg bare mig. Hvad spiller du nu? Din lille pikkelur. Nej. Jo. Okay, vi begge, jeg kan se, at jeg også skal lave en ny account, okay?
Når du må ikke lave en ny, fordi så bliver jeg sur, fordi jeg vil ikke lave en ny. Det der, det er sådan et andet spil. Jeg joiner der også. Nej, det er ikke sådan. Det er ikke under Roblox. What are you doing? You want to come over and catch a buzz? Kugama. Hvad fuck er det? Det er et spil, jeg synes er meget sjovt. Man kan få lov at... Okay, hvad skal mit brugernavn være? Hvis man siger, vi er nemme i morgen. Ikke kun til knowledge. Hey, det lærer Kugama. Det tager godt nok ikke lang tid, kan jeg se. Hey, lol. Kugama launcher, det er bare sådan et billede af en. Det er godt nok grimt, men det er sjovt at spille. Wow. Hey, det tager godt nok. Installing, please wait. Running sessions. Og en det er jeg skal vente på Kugama. Nå, det gik ikke så lang tid. Så prøv lige at lave en, hvad hedder det? Konto. Ja, jeg havde. Det skal jeg også. Så der kommer en episode af det. Jeg synes, det er sjovt. Måske kommer der flere, for det er faktisk ret sjovt. Så ses vi til næste episode, hvor jeg skal spille Kagame. Hej hej. Det hedder Kugama. Musik! Ses.